Richard fra Kolding, og jeg skal ind til København for at indspille min sang. Så lige nu er vi på Storebæltsbroen, og prøv lige at se her. Så jeg glæder mig bare mega meget, og det bliver sikkert sindssygt sjovt at indspille min sang. Jeg hedder Emil, og jeg er 10 år gammel, og min sang den hedder Se mig. Jeg skal hen til Kasper, min producer, og han skal så produce min sang. Jeg er spændt, og jeg glæder mig, og også fordi at jeg aldrig har været i et rigtigt studie. Hej Emil, kom indenfor. Tak. Velkommen til København. Tak. Har du været i studiet før? Ej, ikke sådan rigtigt. Nej. Har du prøvet at indspille i en mikrofon, som sådan nogle mikrofoner her? Ikke sådan rigtigt, nej. Nej. Men jeg skal nok guide dig hele vejen. Jeg har gjort det rigtig mange gange før. Okay. Da jeg kommer ind i studiet, så tænker jeg, det ser anderledes ud, og det er lidt mindre, end jeg havde trænet med. Men stadigvæk, så når man er derinde, så tænker man, wow. Men lad os give den gas og komme i gang og få indspillet hittet. Yes, det er bare helt fantastisk endelig at stå sådan inde bag en dør, og man kan høre en taler i hørebøfferne, og det er faktisk lige herinde, vi sidder lige nu. Så det er virkelig fedt. Du skal ikke sådan tænke, nu skal det være perfekt første gang, fordi det bliver det aldrig. Ja. I starten bruger man mange takes, fordi at man skal simpelthen bare, du ved nok, i gang på en eller anden måde. Ligesom man skal opvarme til fodbold og sådan. Lad os prøve. Det er, som om du ikke kan se mig. Og når jeg spørger dig jo, så svarer du ej. Prøv en lille smule og få sådan en lidt ked af det lyd på det der, og så, det der, så svarer du ej. Ja. Kasper siger, at jeg skal synge lidt mere med følelserne, sådan at man kan mere høre det på min stemme. Og det synes jeg er en rigtig god idé. Og når jeg spørger dig om noget, så svarer du ej. Ja, for pokker. Det er mega fedt. Kasper er sød og rigtig sjov at være sammen med. Han er en god producer, og han kan lige finde ud af alle de der små detaljer, som skal laves. Så er vi faktisk færdige med den her sang. Skal vi simpelthen lige høre... det var den samme godt sang, så godt high five, når man er færdig. Sådan der. Jeg glæder mig. Inden jeg kom i dag, så havde jeg allerede fået at vide, hvordan den lød lidt en rodgave, og jeg vidste godt, hvor god den ville blive efter det. Men ikke så god, som den blev. Min sang er blevet til dansehit, og jeg er virkelig overrasket over, at jeg har lavet den der sang. MGP betyder virkelig meget, og nu er jeg så kommet hele vejen, så det er jeg bare virkelig glad for. Hej, jeg er lige kommet ud af studierne, og min sang, den må jeg sige, er blevet virkelig, virkelig god. Så glæder jeg til at høre den. Hej!